material body. Indriya, material senses. Material senses. Asu. Life breath. Life breath. Jnanam. Jnanam. Of those devoid. Vaikuntha pura. Vaikuntha pura. Vaikuntha. Vaikuntha. Vasinam. Vasinam. Of the residence. Of the residence. Deha sambandha. Deha sambandha. In material body. In material body. Sambadam. Sambadam. Bondage. Bondage. Etad. Etad. This. This. Akyatum arhasi. Akyatum arhasi. Please describe. Describe. Now, the bodies of the inhabitants of Vaikuntha are completely spiritual, having nothing to do with the material body, senses, or life air. Therefore, kindly explain how associates of the personality of Godhead were cursed to descend in material bodies like ordinary persons. Purport. This very significant question would be difficult for an ordinary person to answer, but Narada Muni, being an authority, could answer it. Therefore, Maharaj Yudhisthira inquired from him, saying, "Etat akyatum arhasi." Only you can explain the reason. From authoritative sources, it can be discerned that associates of Lord Vishnu who descend from Vaikuntha do not actually fall. They come with the purpose of fulfilling the desire of the Lord, and their descent to this material world is comparable to that of the Lord. The Lord comes to this material world through the agency of his internal potency, and similarly, when a devotee or associate of the Lord descends to this material world, he does so through the action of the spiritual energy. Any pastime conducted by the Supreme Personality of Godhead is an arrangement by Yoga Maya, not Maha Maya. Therefore, it is to be understood that when Jaya and Vijaya descended to this material world, they came because there was something to be done for the Supreme Personality of Godhead. Otherwise, it is a fact that no one falls from Vaikuntha. Of course, a living entity who desires Ayodhya Mukti remains in Krishna's Brahman effulgence, which is dependent on Krishna's body, Brahmano hi pratisthaham. Such an impersonalist who takes shelter of the Brahman effulgence must surely fall down. This is stated in the Shastra, Srimad Bhagavatam 10.2.32, Yin Ye Ravindaksha Vimuktamahanindas Tvayasta Bhavata Vishuddha Buddhaya Aruya Krishlena Param Padang Vitadat Patantya Donat Vitarius Maran Graya. O Lord, the intelligence of those who think themselves liberated but who have no devotion is impure. Even though they rise to the highest point of liberation by dint of severe penances and austerities, they are sure to fall down again into material existence, for they do not take shelter at your lotus feet. The impersonalists cannot reach the Vaikuntha planets to become associates of the Lord, and therefore, according to the desirers, Krishna gives them Sayujya Mukti. However, since Sayujya Mukti is partial mukti, they must fall again to this material world. When it is said that the individual soul falls from Brahmaloka, this applies to the impersonalist. From authoritative sources, it is learned that Jaya and Vijaya were sent to this material world to fulfill the Lord's desire to fight. The Lord also sometimes wants to fight, but who can fight with the Lord but a very confidential devotee of the Lord? Jaya and Vijaya descended to this world to fulfill the Lord's desire. Therefore, in each of their three births, first as Hiranyaksha and Hiranyakashipu, second as Ravana and Kumbhakarna, and third as Shishupal and Dantavakra, the Lord personally killed them. In other words, these associates of the Lord, Jaya and Vijaya, descended to the material world to serve the Lord by fulfilling his desire to fight. Otherwise, as Maharaj Yudhisthira says, Ashradeya Ivabati, the statement that a servant of the Lord could fall from Vaikuntha seems unbelievable. How Jaya and Vijaya came to this material world is explained by Narada Muni as follows. De indriya suhina nam vaikuntha pura vashanam deha sambandha sambadam eta akyatum arhasi. The bodies of the inhabitants of Vaikuntha are completely spiritual, having nothing to do with the material body, senses or life air. Therefore, kindly explain how associates of the personality of Godhead were cursed to descend in material bodies like ordinary persons.
Om Magyana Timran Dasha, Gilandana Silaya, Chaksum Yitam Yena, Tasmai Shri Gurave Namaha, Mokam Karoti Vachalam Pangum Langaiti Grim, Yat Kripa Tanaham Vande Sri Gurum Dinatarinam. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Sri Mata Bhakti Granda Swamisen Namo Namaste Sarasvati Deva Gauravani Prachayani Nirvishesha Shunyavani Pasyati Adita Taini Vanja Kalva Tulubhyascha Vipasubhyascha Ritanam Parnibhyo Vaishnavibhyo Namo Namah Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gada Sri Vasvabhu Vakranda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Namo, Hare Namo, Rama Namo, Hare Hare. Så lige før vi starter på at diskutere selve versen her, så det er faktisk, det bliver ikke nævnt her til morgen, det er så langt tak vores forgangsdag i dag, som vi lige har haft med. Salanga, tak for. Og endnu en, som det står her, en fuldstændig befriet sjæl, som nedstiger fra den åndelige verden for at med til at opfylde Krishnas plan, Krishnas mission. Salanga Thakur var en af, igen en af Herren Titanias store hengivende, og en indbygger i det større Nadia-område. Altså han er fra den første del af Titanias tid i Navadvip, hvor Titania starter som lille. Han er en af de hengivende, som deltager i en af de fortrolige hengivne, som deltager i de natlige kirtaner, som Titania Mahaprabhu han startede med i Srivas Thakurs hus. Altså, det var lukkede kirtaner kun for de mest avancerede og fortrolige hengivne. Salanga Thakur var en af dem. Han boede i et sted, der hedder Mamagachi, som ligger på den anden side af Ganges, hvis der men jeg har været der ved, så vi har hvor vores Mayapur ligger, og hvor Yogabit ligger, hvor at Mayapur lå dengang. På den anden side af Ganges, der ligger så Navadvip, og mange hengivende boede også på den anden side af Ganges, og det gjorde blandt andet Salanga Thakur. Han boede i Mamagachi, som også er det sted, hvor Vasudev Datta boede. Vi ved jo også, at det er der, så han var Salanga Thakur, hvis vi forstår, fra samme sted. Og en stor hengiven, som tilbad, altså hans liv var tilbedelse af hans dieteter, Radha Gopinath. Ja, Radha Gopinath dieteter, som findes stadigvæk. Der er et tempel i Mamagachi, hvor Vasudev Dattas oprindelige deiteter står, og Salanga Thakurs deiteter, Radha Gopinath, står, og så er der også Nitai Gauranga deiteter, Nitai Gauranga deiteter, som også er der fra en lidt senere tid. Og de er stadigvæk blevet tilbedt, i hvert fald siden Salanga Thakurs tid, som er der i over 500 år, og sikkert længere tilbage også. Mange deiteter finder man i Bengalen og så videre, som har blevet tilbedt i hundredvis og virkelig nogen tilfælde i tusindvis af år. Og Salanga Thakur stod for hans tilbedelse af deiteter, stod han for 100%. Han stod for alle puja og lavede selv boga og prasada. Han gik ud og tikkede, hvad der var nødvendigt, ris og grøntsager og modrygge på, hvor han ligner det, eller han ikke kan gøre noget. Det gør man. Det kan bare tage det ved. Bedre, Moga. Ja, det er svært.
Sanatana Mahaprabhu var meget, meget avanceret indgivet, men han havde ingen disciple, han nægtede at tage disciple. Og Tathagata Mahaprabhu, han ville igen og igen sige til ham, tag disciple. Det er selvfølgelig en ting, der er vigtigt, at man skal nogensinde få flere indgivende, og mere indgivende har brug for at tage beskyttelse hos andre indgivende hos, og derefter har brug for guruer for åndelige mestre. Så han kan tage på, han sagde, at jeg er ikke kvalificeret, jeg ønsker ikke at have disciple. Men Tathagata Mahaprabhu blev ved med at presse ham og insistere på det, og så endte med, at han sagde, at den første person, jeg møder i morgen, han initierer til min disciple. Så der tidligere om morgenen, så var Sankt Thakur, altså før solopgang, op at tage sit bad, og han tager ud i Ganges og tager sit bad. Og så mens han der, så kommer der et lig flydende ned ad Ganges, og bum, støder ind i ham. Og Sankt Thakur, han har det, han lov til at tage, han var den første, han gør til. Som han møder på morgenen, gør han til disciple, som er det samme, så begynder han at råbe ind i øret på den her døde krop, så han siger, tjent, hej Krishna, begynder at finde sig. Og han og rent faktisk, den han kommer til liv igen. Det var en ny ung mand, som et sted står der ved hans Brahmi-initiering, altså jeg sagde, at det var til hans bryllup, men der står det, at det var til hans Brahmi-initiering, som skal man sige, drenge i alderen 13-14 år gamle bliver de brahminiseret. Men også når børn dør den alder, så bliver de ikke brændt, så bliver de bare, så vil de blive simpelthen lagt på en slags lille flåde, så lagt på Ganges, og så vil de bare flyde på Ganges. Så det skulle være, hvad der skete med den her dreng her, som Sankt Thakur, han med sin initiering, vækker ham til live igen. Og han bliver faktisk, Sanatana Thakurs disciple. Han bliver nok, Murai Tathagatas, hedder han. Og igen, han bliver en helt exceptionel indgivning. Sanatana Thakur er bekendt som Murai Thakur, fordi hans disciple er Murai Tathagatas. Murai Tathagatas blev en hengivning, som var fuldstændig frygtløs. Fordi han er død en gang, så der er ikke noget at bange for. Så han vil samtidig lege med giftige slanger, samtidig vil han løbe bag en tiger, sådan slå til en tiger, så helt frygteløst. Så en gang til tider vil han sidde på hul under vandet i en hule, undervandens hule, og sætte sig ned og meditere i solen. Så det er sådan lidt om Sanatana Thakur. Tathagata Mahaprabhu havde nogle meget, meget specielle indgivninger. Sanatana Thakur var igen en af de store indgivninger, der nedsteg fra den åndelige verden. Man forstår, at alle de her store indgivninger, vi taler om, er ikke betinget sjæle, som mange andre. De kom sammen med Krishna. Det var Krishnas evige ledsager, der kom der. Krishna kom som Tathagata Mahaprabhu, så kom han mange, mange ledsager, og var hans hengivende under Tathagata Lila. Og Sanatana Thakur skulle have været en gobi, der hedder Nandamukhi. Han har været en gobi i tidligere liv. Mange af Tathagata Mahaprabhus hengivende var gobier i tidligere liv, og Nityanandas, de var hyrdedrenge, som vi snakkede om i går. Ikke altid sådan 100%, men det var sådan en stor del af gobierne, de kom. Altså, og der så store indgivende, store acharya. Hvor vi også siger, at det har ikke noget at gøre med. Altså, det har ikke noget at gøre med mand, kvinde og sådan lignende gobier og så videre. Det, altså, mange af dem er også såkaldte, de var meget mandekrop i Tathagata Lila, de var gobier. Deres soluba er også deres evigenitet, at to ting. Tathagata Lila er også en evig lila, og de har deres dobbelte svarup, kan man sige.
både som i det her tilfælde Nandimukhi Gopi og Saranga Thapur og sin navn her og sin navn i verden. Så jeg tror ikke, jeg har mere, som vi kan sige om Saranga Thapur. Han er ikke en af de der en af de store hengivne, for eksempel, der har efterladt sig bøger. Altså dem, vi virkelig kender mig til, det er dem, der har efterladt sig bøger, og mange store hengivne skriver bøger. Og derfor så hører vi specielt om dem, eller dem, som er blevet meget omtalt i bøgerne også. Så man kan tage på, at de også omtalt, men ikke så meget, fordi der var så, altså på nærmest, at der er så mange hengivne, det er så, man kan skrive alting om alle. Så ja, så er det at tale om store, altså hengivende er den største slags overhovedet, som vi taler om her. Og derfor så har vi deres, minder vi jo også af deres bortgangsdag, og i det her tilfælde også, når vi tager på hans fremkomstdag, har vi også, det er ikke alles fremkomstdag, vi kender, men bortgangsdagen for mange store hengivende fejler. Så man kan takke vores fremkomstdag, kender man også. Så det bliver også fejret på et, jeg tror, det er en gang i foråret. Så, men så det var lidt om Saranga Thapur. Her hører vi om, igen om, hvordan kan det være, at evigt befriede sjæle kommer til den materielle verden. Og hvordan kan det være, at man kan falde ned? Man kan ikke befri sjæle som jeg og Vijay falde ned. Og nej, de falder ikke ned. Jeg og Vijay falder ikke ned. De bliver sendt herned under indflydelse af yoga maya. Det er en ting, der er vigtig at forstå. Der er yoga maya, og der er maha maya. Betingede sjæle er under indflydelse af Mahamaya, den ydre energi i Krishna, altså Durga, under indflydelse af den materielle illusion. Og under indflydelse af den materielle energi, og det bliver styret af den materielle energi, og kommer til den her verden, og fødes og dør, og fødes og dør, og fødes og dør, under indflydelse af Mahamaya. Men de store hengivne, de rene hengivne, frie sjæle er ikke under Mahamaya, de er under Yogamaya, den indre energi. Begge dele er Krishnas energi, og til synlande så, fra Krishnas perspektiv, er der på en måde ingen forskel i den samme energi, men ikke til mindst, så handler det forskelligt. Ligesom at prøve at give eksempel med elektricitet er én ting, men en dygtig elektriker, han kan manipulere med den elektriske energi, så at i nogle tilfælde, så er resultatet varme, i andre tilfælde er resultatet kulde, som man har et køleskab. Men samme energi giver to vidt forskellige resultater. Og så Krishnas, virkelig kun er det kun Krishnas indre energi, men den manifesterer sig forskelligt, dens virkning er forskellig, når vi taler om Mahamaya og Yogamaya. Begge er energi, det er Krishnas indflydelse, det er, og begge er forårsager også illusion, faktisk. Begge energier kan dække over, begge kan skabe illusion. De der under Yogamaya er også under illusion, og de der under Mahamaya er også i illusion. Forskellen er, i Mahamaya, Der bliver man mindre kristenbevidst, men når man er i yogamaya, også under illusion, så bliver man mere kristenbevidst. Og under indflydelse af yogamaya, der tænker f.eks. Modi Ashoka og Nanda Maharaj, at Krishna han er vores søn. Og at hver gang, at de, når de Krishna manifesterer lidt af sin virkelige identitet som guddommens personlighed,
så lander Yashoda i de, skåler væk og tænker, nej, det er en anden forklaring på det. Det er ikke fordi, at altså, Krishna, han er vores lille søn, han er afhængig af os, hvis vi ikke giver ham noget at spise, så sulter han, hvis vi ikke skiller ham ud. Så bliver han forkælet, og så vokser han op, og hvordan skal han blive en ansvarlig person, hvis vi ikke opdrager ham ordentligt, og så videre. Så han tænker Nanda og Yashoda. Og det er illusion. Det er under en illusion. Men den illusion gør, at de er så meget mere absorberet og fyldt med Krishna, end dem, der ikke er i illusion. Faktisk det eneste, der ikke er i illusion, er i Vaikuntha. Vaikuntha er en illusion. Men i Goloka Vrindavan, som er en endnu højere del, og endnu mere fortrolig del af den åndelige verden, der er en illusion, men det er yogamaya, som gør, at alle bliver glemmer, at Krishna er guddommens personlighed, men at tiltrukken til Krishna bliver mere og mere optaget og opslugt af Krishna. Og de tilbeder ikke Krishna, fordi at han er guddommens personlighed, de tilbeder Krishna, fordi han er Krishna, fordi han er simpelthen godt så fantastisk. Det er den eneste grund til, at de tiltrukket til ham. Hvorimod i Vaikuntha, der tilbeder man Krishna, fordi han er guddommens personlighed. Det er sådan en klasse, vi hører med Prabhupada, der taler Prabhupada også lidt om. Alene så har vi ikke rigtig, altså, på vores nuværende niveau, hvor meget kærlighed har vi til Krishna, når det kommer et stykke. Men altså, vi læser i bøgerne, og vi bliver overbevist om, jo, Krishna må vist være Gud. Jamen okay, så tilbeder vi ham, fordi at siden han er Gud, så må vi hellere gøre det, ellers så bliver vi ramt af et lyn, og så bliver vi straffet. Og der er fordel for os ved at tilbede Krishna, fordi han er Gud. Så det er sådan det niveau, de fleste også bliver på. Vi gør det, fordi vi forstår, at Krishna er Gud. Jamen, så må vi hellere tjene ham. Men sådan tænker de virkelig befriede personer slet ikke. Det er ikke fordi, fordi Krishna er magtfuld og stor, at de tilbeder ham. Ikke sådan, ligesom vi har en eller anden magtfuld person, jamen okay, så er vi nødt til at følge vores autoriteter, fordi hvis de ikke gør det, så får vi problemer, og hvis vi adlyder dem og tjener dem osv., så er det til vores fordel. Men i den åndelige verden, der tænker folk, i Goloka Vrindavan, der tænker man kun, Krishna er fantastisk. Krishna er dejlig, Krishna er, Krishna er alle tider. Krishna er bare alle tider. Og det er sådan, det er den eneste ting, men det er det eneste, man har. Man tænker på, det er, så der er man også under en illusion. Krishnas identitet som guddoms personlighed, den glider i baggrunden. Og hans virkelige, altså man bliver mere og mere optaget af hans af ham som person. Så det er yogamaya, og det andet mahamaya, der glemmer man Krishna, der forsvinder Krishna. Der bliver man, mister man sin bevidsthed om Krishna. Begge ting er illusion. Og vores natur er, vi kan ikke vælge ikke at være under illusion, eller ikke være under indflydelse af en af Krishnas energier. Vi er af natur, vi er små, og vi skal stå under en anden højere indflydelse. Vi styres i alle henseender. Og vores frie valg er ikke, at vi kan vælge ikke at være styret af nogen indflydelse, af nogen energi. Vi har kun et valg, men om vi styrer af Krishnas indre energi, eller vi styrer af Krishnas ydre energi, lavere energi. Derfor står der i Bhagavad Gita, Mahatmanas tumam parata daivim prakritim asritya bhajanjananyo manaso gyatva mam shantim richati. Nej. Kjærlighed? Nej, det er ikke det. Mahatmanas tumam parata
Kaim fragte den Aschvatthya, Vadanandananya. Manaso? So? Mana so. Jatva. Blutet. Ja, sorry. At de store sjæle, Mahatmaerne, de bliver ikke forvirret. De står altid under beskyttelse af den indre energi. Så siger Krishna, fordi de kender så meget som at noget som evig og uudtømmelig. Men pointen er, at de virkelig store sjæle, de er under indflydelse og beskyttelse af den indre energi, Daivi Prakriti. Ikke under den ydre energi, som er ikke hengivende og dæmoner og så videre. De står under den ydre energi. De anser Krishna for at være et almindeligt menneske, når han nedstiger den her verden her. Og de anser sig selv for at være uafhængige og frie, hvilket blot er en anden form for illusion. Ingen er fri i den her verden, ingen er uafhængig. Alle er styret af naturens kvaliteter. Og styres af, at vi føles og vi dør igen. Føles og dør. Det er ikke noget, vi er. Så hele den der idé om, at vi er frie, er nok den største illusion. Hvordan kan man være fri, når vi bliver sådan gradvist, og endda ikke så gradvist, det kan gå virkelig hurtigt, bliver vi skubbet fremad, bliver ældre, syge, gamle, dør, og så bliver vi smidt ind i en anden krop, som vi slet ikke er herover og forfra igen. Hvor er friheden i den situation? Det er simpelthen den ydre energi, der fører os under illusion og får os til at tro, at jamen, vi kan være fri i den her verden. Eller det er mange den måde, som Maja får i virkeligheden for hengivende. Selv for at hænge dem væk fra kristne bevidsthed. Fordi Maja bilder os ind. Jamen altså, du kan være mere fri her, når du er under den, som vi er. Vi prøver at være under den indre energi. Og det betyder, at et reguleret liv, et disciplineret liv, hvor det synes ikke er nogen egentlig frihed. Altså, vi følger principper i vores liv, det er skemalagt. Vi gør det her på det her tidspunkt, og det her på det her tidspunkt, og der er pligter, og der er ting, der skal gøres, og det hele er egentlig, kan man sige, der er ikke nogen frihed. Så mig vil sige, men kom og vær fri, og gør, hvad du har lyst til. Og det var et tilfælde, hvor der var en af Prabhupada til sit, der havde forladt Prabhupada, og så kom på et tidspunkt mødtes med Prabhupada igen, og noget først han sagde, at nu er jeg mere fri, så han blev Prabhupada. Det kunne du ikke sige til Prabhupada. Så Prabhupada kom og sagde, fri til at blive gammel, fri til at blive syg, fri til at dø. Hvor er friheden? Det er grotesk at tale om, at vi evige af natur. Og man fanger i fødsel og død. Hvordan kan man være fri i den situation? Der er ingen frihed. Det er den største illusion. At tro, at man er fri midt i en situation, hvor vi er behersket og styret. Vi står under kontrol i enhver henseende. Og det ser vi også selv. Kig os ud og se på mennesker.